nu, Hugo. Ja, jeg skal nok, Victor. Jeg kommer. Ved du hvad, Hugo? Jeg hørte, der skulle ligge et skattekort herude. Nej, er det rigtigt? Er det rigtigt? Den skal vi da finde. Vi skal skynde os. Skynde dig. Ja, det er rigtigt. Vi skynder os hen og se, om vi kan finde skattekortet. Kom, vi løber. Se, Victor. Der ligger det. Juhu! Der står her, at skatten ligger begravet ude på en øde ø. Vi må til at komme derud. Vil du med? Så er vi snart ved at være færdige med båden, Victor. Jeg læser lige, hvilken vej vi skal. Nu ved jeg det. Vi skal lige ud og så til højre. Nå, Hugo, din gamle pirat, lad os så komme afsted. Hjælp! Jeg kommer og hjælper dig. Tak for hjælpen, min gode ven. Nu følger jeg efter dem. Jeg kravler op på skibet. Jeg kan se land, jeg kan se land. Nej, der er en ø. Det må være den. Ja, jeg tager skatten fra dem, gør jeg. Kom, Hugo. Vi hopper ned. Ja, jeg gemmer mig hernede. Ja. Kom, min ven. Lad os få den skat gravet op. Her var den. Juhu! Der var en, der brudte. Det var Hamokke. Efter ham. Hjælp! Søren, kunne jeg ikke få dig til at spille den der sørøversang? Hvor er du inde henne?